Kasper, 26 år og dansk mester for senior. Hvordan føles det sådan lige nu? Ja, det føles rigtig godt. Det er lidt svært at gøre det bedre jo, så ikke, jamen, jeg kan ikke have en bedre fornemmelse. Det er dejligt at vinde for senior for en stor række. Ja, du har jo haft mange succeser, pony- og ungdomsrækkerne. Vi har lige talt om, at det er dit 7. mesterskab. Ja. Den hest, betyder den noget særligt for dig? Den betyder meget for mig, fordi at jeg selv har reddet den op, da jeg købte den. Min far har købt den som 2 år, da vi bare løsbrang den inde i vores lille hal derhjemme. Så derfor synes jeg, det betyder meget, fordi jeg selv har fået været med til at hele vejen igennem og reddet den op. Nu har du jo været med på Nations Cup-holdet i år med den, og jeg kunne nemt forestille mig, at der var nogen, der havde fået et godt øje til den. Er det en behold, eller hvordan ser det ud? Jamen, det er jo lige det, fordi at det er svært nogle gange, fordi der er rigtig mange mennesker, der måske ikke falder lidt for meget. Hvad skal man sige? Men han falder lidt for meget nemt i øjnene på dem. Ja. Men altså indtil videre, så er han beholdt. Så bliver han i Vejle. Ja, det hjælper lidt på, at far og mor står hernede og ser, om man vinder. Ja. Det gør det lidt sjovere at beholde. Ja, hvad er din næste opgave? Jamen, min næste opgave, det er, at jeg har noget småstævne her i Vi næste weekend. Noget med de unge. Med de unge, ja. Og så skal vi i form, og jeg har snakket en lille smule med landstræner om, at vi måske får et hold til Falsterbro. Spændende. Så der kan jeg måske få lov at ride, eller der får jeg lov at ride indtil videre. Ja. Så det glæder jeg mig rigtig meget til. Det kan jeg godt forstå. Det bliver et vildt stævne, jeg har hørt rigtig mange ting om det, og jeg har aldrig været deroppe. Det må du glæde dig til. Det gør jeg. Tak for det. Det var så.